Godmorgen. Velkommen til den 12. december. I dag der er der lige præcis 2 uger til jul. Eller hvad man også kan sige, 12 dage. Det vil sige, at vi nu er halvvejs igennem min julekalender. Og i dag, der er billedet sådan her. Dagens tegning, det er bare en lille tanke om med nogle pakker og så et par krammerhus. Ikke sådan noget særligt, men der er der både guld og sølv og kobbersløjfer og ja, det var det jeg lige følte inspiration for den dag jeg tegnede det. Og jeg har faktisk tænkt lidt over, hvordan jeg skulle, ja, hvordan jeg skulle sludre lidt om gaver og krammerhuse, fordi der er, altså, hvad kan man sige om det? Jeg kan sige så meget, at jeg havde, igen går vi lidt tilbage i tiden, dengang jeg var gift, hele 7 flyttekasser fyldt med julepynt. Så skal lige have det her ud her. Det tænker jeg ikke på en gang. Som altid er der et eller andet, der ikke lige er tjekket nok. Og jeg boede jo i en kæmpe, kæmpe lejlighed på 170 kvadratmeter. Og det kan jeg da godt både savne i dag og være lettet over, at jeg ikke har i dag. Men ej, hvor jeg fungerer her. Sådan her. I de 7 flyttekasser, der lå jo julepynt af enhver art. Der var både noget, der var arvet, og noget, der var købt, og noget, der var gået i stykker, som det, jeg sidder med her. Hey. Og jeg kunne ikke, altså, da jeg blev skilt, så tog jeg det hele med. Jeg efterlod en lille smule, fordi min eksmand, han var mere eller mindre ligeglad. Han var sur og pillerødden i det hele taget over livets tilsnigelser, men det, som jeg havde fået af min svigermor, og som han absolut overhovedet ikke mente, jeg havde ret til at tage med, det blev jo efterladt derhjemme. Og det var fint med mig. Jeg havde blandt andet krammerhuse. Jeg havde en tradition med min mor og min ene moster, at vi nogle år var det sammen, andre gange, så var det kun med den ene eller den anden, der tog jeg ind til Royal Copenhagen, som dengang hed den kongelige porcelænsfabrik. Og de havde deres eget lille konditori. Og de lå lige ved siden af jeg kan faktisk ikke huske, det er jo inde på strøget, om var det Holmegård glasværk, eller der lå sådan 2 fancy butikker lige op og ned af hinanden. Og de havde sammen i stueetagen der i november og december sådan en julestuebutik, hvor Jette Frølich blandt andet solgte sine kreationer. Og jeg havde en hel masse af hendes ting. Jeg havde kagedåser og spiseunderlag og julepynt og alt muligt. Det eneste, jeg ikke havde. Jo, jeg havde faktisk også nogle af hendes, nogle af de der flasker, man kunne have juleportvin i og sådan noget. Men jeg fik jo ikke det hele med, men jeg fik lidt med. Blandt andet fik jeg de her krammerhusene. Og når jeg har beholdt dem, så er det sikkert været på grund af farven, fordi jeg synes simpelthen, at den her farve er så flot. Den er jo sådan vinrød. Og den kollektion, det år. Jeg ved faktisk ikke, står det her. Elums Bolighus. Nå, det var sådan, det var. Elums Bolighus og Royal Copenhagen lå lige op og ned af hinanden. Det her, det er 2002. Åh, det er mange år siden. Det er jo så 21 år siden. Den var jeg specielt glad for. Der købte jeg både gavepapir og alt muligt. Jeg synes, jeg holder så meget af den her vinrøde farve. Det ved I jo faktisk godt, fordi det er også den, jeg har strikket mit sjal i og en af mine julesvætre. Og det her, det er så de eneste krammerhus, jeg har tilbage. Det kan jeg godt lave mig lidt over. Men altså, det kan jo ikke nytte noget. Og jeg kunne jo, så kan man sige, bare lave nogle selv, og det gider jeg jo ikke. Men dem her, dem har jeg.
Og jeg har haft... Ja, jeg kan faktisk ikke huske, om jeg nogensinde har haft tænkt dem op, efter jeg blev skilt. Jo, det har jeg måske hist og pist i de steder, jeg har boet. Men i det hus, jeg bor i nu, der har de aldrig været op at hænge. Og jeg kan sige til jer, at jeg sad jo og snakkede om, at jeg ville hænge mine julehjerter op, de flette julehjerter. Og ved I hvad? Den plan, den er død. Fordi jeg må bare sige, det gider jeg ikke. Jeg har pyntet op nu, det der skal pyntes op. Og jeg gider ikke at tilføje ret meget mere, måske lige et eller andet, jeg ved det ikke. Men jeg kan mærke, at min julepyntnings, min julestue, den er pyntet med det, den skal. Fordi på et tidspunkt, så er det den 25. december. Og så begynder jeg at tænke på, at jeg godt kunne tænke mig at flytte og pakke. Eller ikke flytte, men at flytte. Hele lortet og pakke det ned igen. Og det er der ikke meget jul over, så den lukker vi ned her. Men ja, de her, de bliver nok ikke hængt op. De har aldrig været hængt på juletræet. De har altid haft hængt sådan i vinduerne eller hvor alternativ steder. Og jeg kan mærke, at jeg lige skal smøre mit stemmebånd. Og jeg har jo kaffe med. Dagens kaffe. Tag lige en tår. Og jeg har stadigvæk boller i fryseren, fra da jeg bagte i lørdags. Og så har jeg en dagens lille hals smørelse, det er nordsøolie. Så det siger vi lige skål i. Skål. Jeg sipper bare. Fordi godt mærke, egentlig var det måske slet ikke lakrids, jeg havde lyst til. Nå. Så er der jo det her med gaver. Og jeg har ikke sådan lige haft, som sagt, noget, jeg kunne planlægge, som kunne vise jer noget kreativt eller interessant omkring gaver. Men jeg kan fortælle lidt om min egen tilgang til det, i år i hvert fald. Fordi vi har... Vi skal også skrive sammen med mine børn og mit ene barnebarn og min mormor. Nej, min mor. Ungernes mormor. Og min datters svigermor og min svigermands bror. Svigersøns bror. Vi bliver 8, og vi er blevet enige om, at gaver, det dropper vi. Vi giver Lærke. Små, altså lille Lærke skal selvfølgelig have gaver. Det vil sige, hendes forældre får gaver. Og så har vi en pakkelej, og det vil jeg tro, mange af jer derude, I kører på samme måde. Vi skal bare lige finde ud af, hvor grænsen går. Josefine, hun var ude i noget med, at vi er 8 voksne, og så skulle vi alle sammen købe gaver for 300 kroner. Og jeg kan bare se for mig, hvordan vi først kommer hjem anden juledag, fordi der er så mange pakker, at det kan jeg bare slet ikke. Så jeg skal lige have kørt hende ind på det rigtige spor, sådan så vi ikke... drukner i gaver, der bare skal køre rundt konstant. Ej, det gider ikke. Så, men det var sådan et lille take på den type gaver. Så kan jeg vise jer helt uden for nummer, fordi det handler jo ikke om mig, de gaver, jeg har fået her hos mig, men jeg kan vise jer de to, jeg har fået indtil videre i pakkalender, for Kirsten har også sendt mig en pakkalender. Og det... talte jeg en lille smule om i strikkepodcasten, så det skal vi ikke gå så meget ind i. Men jeg har en lille pakkekalender. Og i den første pakke, der lå faktisk denne her. Det var sidste søndag. Og jeg behøver ikke at sige, at jeg er fuldstændig. Jeg er helt færdig over den. For det første er det jo tegninger og akvarel, og så er det svampe. Og det sad jeg jo og talte med jer om i går. Min begejstring for svampe. Så nu har jeg faktisk... en hel masse motiver, jeg kan prøve at gøre efter for at øve mig. Så jeg kan sådan ligesom lære, hvordan man... Nu skal jeg se, om jeg kan gøre kameraet skarpt. Ja, så kan jeg lære lidt om, hvordan... Det er ikke, fordi jeg ikke kan finde motiver, og heller ikke på nettet og sådan noget, men prøv lige at se. Jeg synes jo simpelthen, de er så fine. Kom nu, kamera. Sådan. Så er det, synes jeg jo, den her... er super, super flot. Og så ikke nok med det, så den pakke, der var i går, jeg pakkede op, det var sådan en her. Og det er jo efterår. Altså, det er jo lige i min ånd. Nu skal jeg se, hvad der står her. Acorn. Jeg kan jo ikke læse, hvad der står.
Wildlife Garden Kom Ungelholm. Altså, det kunne godt se ud, som om det er noget, der kommer fra Sverige. Men jo, det er svensk design, og den er håndskåret. Og jeg, altså, det er jo efterår, jeg er jo fuldstændig, altså, det kan godt være, at jeg tager den ud af nøgleringen, og så bruger den som rundt om halsen. Fordi hvis jeg har den i en nøglering, så vil den jo blive slidt. Og den skal jo ikke bruges hele året, den skal jo kun bruges i efteråret, august, september, oktober, november måske. Så Kirsten, hun har ramt lige plet. Jeg er super glad for den. Og ja, det var sådan lidt de to gaver til mig. Og så vil jeg gerne slutte af med dagens lille episode med de gaver, som vi har alle sammen i os. Fordi jeg har jo, det ved I jo, været nede mentalt i en lang tid over mine kropsbegrænsninger og smerter og alle de her ting. Men faktisk, forsøger jeg hver dag, selvom jeg måske ikke er så god til at sige det, men jeg forsøger faktisk hver dag at betragte de ting, jeg kan stadigvæk som en gave. Og det lyder jo sådan lidt forblommet og sådan lidt dybt og lidt... Men det er jo faktisk en gave, fordi jeg har begrænsede kompetencer. Der er en masse kompetencer, jeg har mistet, som jeg kunne engang, jeg ikke kan længere. Jeg kan ikke længere læse. Jeg kan ikke længere grave dybe huller og løfte tunge ting og alt muligt. Men der er jo ting, jeg stadigvæk kan, og det er faktisk en gave. Og så prøver jeg at sige til mig selv, at det jeg kan i dag, det skal jeg være opmærksom på og glæde mig over, fordi lige pludselig så kan jeg måske heller ikke det mere. Så det gælder om at være virkelig, virkelig opmærksom på de ting, man kan lige her og nu. Med tanke på, at det kan bare blive værre. Og det lyder måske også sådan lidt, men det bliver det jo. Altså, jeg er jo nået på den anden side af der, hvor der kun er... Altså, der er ikke så lang tid tilbage, som der er... der er længere tid bag ved mig, end der er foran mig, sådan kan man også sige. I min familie bliver vi meget, meget gamle, men min historik er også... En historik med en masse kemi i min krop, så spørgsmålet er, hvor længe jeg holder i forhold til statistikken i min familie. Så jeg ser det jo som en gave, at jeg pludselig har genoptaget, at jeg kan tegne. Jeg har hørt mig sige det før, og jeg kan godt sige det igen. Det er 30 år siden, jeg sidst har tegnet, og jeg kan selv ikke forstå, hvordan det gik til. Jeg troede ikke, jeg kunne. Og det troede jeg ikke, jeg kunne. Det kan jeg vise jer her med min... Den her Make 9, som har... Nu er det jo ikke strikkerelateret, det jeg skal tale om her. Men I kan jo se, hvordan de tegninger ser ud. Og det jeg har virkelig ikke følt, jeg kunne noget som helst. Altså, det er jo virkelig ubehjælpsomme små tegninger. Og de er fine nok. Men jeg troede ikke, jeg kunne tegne. Det eneste, jeg sådan har kunnet, det var jo det her... med at sidde og lave sådan nogle... Doodles. Det vil jeg tro, de fleste kan i en eller anden udstrækning. Men jeg ved ikke, jeg synes jo, at jeg så pludselig opdager, at jeg rent faktisk kan stadigvæk. Det er sgu en gave. Fordi de dage, jeg ikke kan strikke, hvor jeg har fået i min arm, så kan jeg tegne. Jeg skal ikke bruge ret mange kræfter på det her. Og så kan jeg slutte af med, inden jeg lukker ned og sige, jeg synes også, det er en gave, at der faktisk er flere af jer derude, der har skrevet til mig og spurgt, om man kunne købe mine tegninger. Og jeg har slet ikke, det er slet ikke der, jeg har været i mine tanker. Jeg har slet ikke overvejet, at det skulle være en mulighed. Så at I giver mig mulighed for at tjene lidt lommepenge på det her, det er fandeme en gave. Jeg er så glad for at blive spurgt. Og selvfølgelig vil jeg gerne, der er nogle af de her motiver, I indtil videre har set, der er der nogen, der har forældret sig i, og jeg vil meget gerne tegne dem op på et frisk stykke papir, i en lidt bedre kvalitet, og simpelthen lave, det er jo håndtegnet, og det er jo originaler, når de er håndtegnet fra mig, men det er jo, vil jo være kopier af nogle af de tegninger, jeg ønsker jer. Og det har jeg sagt ja til, det vil jeg super gerne. Mit problem er bare, hvad fanden tager man for sådan noget? Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg vil sige derude, at hvis der er andre, som har lyst, altså jeg kan jo tegne små striber i bogmærkeform, jeg kan jo også lave nogle kort. Altså det er virkelig en gave. Så tak for interessen. Skriv til mig, så finder vi ud af noget. Og med det,
så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede ind. Det var en lille bitte snak om krammerhus og en lille bitte snak om gaver. Vi ses igen i morgen. Hej hej.